Det kan godt være, at det, jeg siger nu, ikke passer alt. Det kan godt være, at det er lidt hårdt, det, jeg siger nu. Det er ikke ment ondt, men han siger bare, skinbarligt ærligt. Jeg kan ikke lade være med at være ærlig, fordi jeg har ikke fået noget ud af det andet. Men hensyn til, altså, jeg synes, det er godt, der findes medicin mod psykiske lidelser, ikke? Om sådan noget med at tage på, angstdæmpende medicin og sådan noget. Du får ikke løst dine problemer, men det kan også godt være, at du lever med nogle uløselige problemer. Ja, og så må man tage medicin, fordi så bliver livet ikke tåleligt, hverken for ens selv eller ens nærmeste. Det kan jeg godt forstå. Men det der med, om du tager på eller ikke tager på, ikke også? Jeg har sådan lidt sat mig selv på den opgave at hjælpe mig selv og andre med at holde op med at lyve for os selv. Og det vil så sige, at men altså, der skal være lidt til gården og gaden. Og jo, altså det er smagssag, og det skal der nok også, det er rigtigt nok. Men jeg tror, man så ser det til, omkring det der med at tage på, at man siger, men det var også aften, hvor jeg vejer mig, efter jeg har spist. Jeg har mere tøj på, ikke? End hvis det var, altså, jeg har en tung trøje på, eller andet. Men der var også en gang, altså helt alle, da vi var teenager, eller 20'erne, en af mine veninder, hun sagde, hun tog også øreringen af, når hun vejede sig. Fordi det var jo også et par gram, ikke? Så kan man ligesom stå og sådan klippe en hel hukken tog, undskyld, jeg siger det, eller koge noget suppe på et søm, så hvor der alligevel putter en hel masse i, ikke? Kender godt det eventyr, ikke? Så helt ærligt, vil liv over for os selv, man tager på af det. Det er svært at undgå, og det er faktisk også ret tageligt. Fordi et af dit ansigt kan være sødt, og det kan være pænt og harmonisk og charmerende og alt muligt, men man ændrer sig også i ansigtet, når man tager på. Jeg har så været heldig, at jeg ikke har haft problemer med min hud på den måde. Jeg havde på en af dem, der brugte de der mærkelige spritprodukter der, som var helt ung, ikke? Altså mod bumser og sådan noget, ikke? Fordi jeg havde noget i panden, men der har jeg været heldig, tror jeg, hvis jeg helt selv må sige det. Men ellers så tager man jo på. Og man kommer også til at se træt ud og sådan noget. Sådan noget, hvad med liv? Det er noget rigtig møg. Og så den her striktrøje af, og så vejer mig, når du træder på natten, ikke? Ej, undskyld, jeg siger det. Undskyld, men altså, kan I ikke godt? Kan man ikke bare være ærlig og sige, jo, det er sgu medicinen. Jo, det er. Og det går ikke, det er tragisk. Og det er også tit meget unge mennesker, og det er også tit meget pæne mennesker. Helt ærligt. Jeg er bare ærlig. Jeg ved ikke, hvad man skal løse problemet med, det ved jeg ikke. Jeg kan godt se, det er håbløst. Men jeg tror godt, man kan udvikle nogle metoder til, at man taber, så jeg tror ikke, det er noget, man prioriterer at forske i. Det tror jeg ikke. Helt ærligt.